Jeg synes, det her billede er godt af to årsager. Fordi første gang jeg så på det, troede jeg, at det var en knægt, der var blevet smidt uden for døren. Og det fangede stemningen og blikket i øjet rigtig godt. Men dernæst fandt jeg ud af, at det var første skoledag, og så fik billedet en anden betydning. Nemlig, at han var generet og ikke turde være sammen med de andre. Så derfor synes jeg, at det her billede er rigtig godt. Jeg kan rigtig godt lide det her billede her, fordi at... fordi den rammer mig to områder. Både fordi, at den er lidt pussy, der sker et eller andet sjovt, hvad er det her? En mini-sauna. Og så synes jeg, at det hele taget er opbygning, eller farverne. Farver mig også den måde, lyset rammer der bagfra. Så derfor kan jeg godt lide det billede. Jeg kan godt lide det her billede, fordi at synes, det er fedt at se den her store mastodont, og så hvordan den sådan forsvinder ud i uendeligheden. Jeg synes, at billedet af lystfiskeren er smadret godt, fordi det har fanget en stemning fra åen. Og lystfiskeren, kan man se, han er koncentreret. Og så er det teknisk godt også, fordi linen er fanget. Det er sådan set det. Et godt stemningsfuldt billede.